bordet. Det er meget hyggeligt og sjovt. Jeg er med i musicalen, fordi at, jeg synes, det er mega sjovt. Og det er dejligt at synge en masse fede sange. Jeg spiller guitar i Big Bandet. Jeg kan ikke afsløre det hele, men det er jo i hvert fald Beatles, og det er nogle ret fede sange, synes jeg selv. Jeg synes rigtig godt om pigerne i koret. Korpiger er en kategori for sig selv. Jeg synes, drengene er meget seriøse i koret. De ligger en ret god bund. Jeg synes, drengene er meget gode. Jamen, personligt mener jeg selv, at jeg er grundstenen i musicalen. Første gang føler, at det hele er sådan ved at hænge sammen. Det er sådan en virkelig fed følelse, når man så endelig optræder med det. Og så egentlig, man synes, man er, har lavet noget, man er rigtig stolt med. Det bliver rigtig godt, når vi sætter det hele sammen. Det giver mig en mere forståelse med livet. Det bliver man simpelthen til at være en del af. Tre ord, der beskriver musicalen, er vel Beatles og musik og teater. Fedt, frægt og formidabelt. Across the universe. He's a real nowhere man, sitting in his nowhere.